God aften og rigtig hjertelig velkommen til denne mindeudsendelse om Otto Frello, som døde for cirka præcis et år siden. Otto Frello var illustrator og kunstmaler og havde et særligt univers, hvor at der var meget idérigdom. Jeg har fået Lea og Alfred i studiet. Alfred, du var hans nevø, og Lea, du har været i en form for elev. Kollega, ja. Med Otto som værende maler selv. Ja. Ja. Vi kan måske starte med at spørge om, hvordan var Otto som menneske? Han var spændende. Otto og mig er født på den samme gård i et lille sted i Vestjylland, der hedder Aarup. Ottos storebror, min far, Terkil, overtog gården, og jeg er så født der, og Otto er så rejst ud i verden. Otto har altid vendt tilbage til gården meget, mens jeg var barn, så jeg har sådan set kendt ham fra, jeg var helt spæd. Han boede i København godt nok, men var ugift, og juleferie, efterårsferie, sommerferie rejste han hjem. Min farfar, altså Ottos far, boede til aftægt på et lille hus ved siden af gården, så jeg er vokset op med, at han var der meget tit. Han var bare præg af, at han var anderledes end min far, for eksempel. Han var rejst ud i verden, og han legede med børnene, altså også børn. Vi var en søskende flok på 5. Vi synes det var evigt sjovt, når Otto var på besøg, for han gad godt at lege med os og lave sjov med os og klæde os ud og køre bil med os. Og han var idérig, eller? Ja, vil jeg vurdere, altså bare præg af, at han var rejst ud i verden. Han har forladt sin hjemstavn og har måttet kæmpe med en hel masse ting. Jeg ved, han var allerede som 14 år. Og var han var så færm til at tegne i skolen, og alle vidste godt, også i den der lille by, jeg kommer fra, at alle vidste godt, at han var helt ekstremt god til at tegne. Så hans far sørgede for, at han kom i malerlærer, altså som husmaler, som 14-årig, og der blev han flyttet fra hjemmet og flyttet til en anden by og stod i lærer og arbejdede senere i Esbjerg som maler. Og så rejste han ud og altså begyndte at studere, og han er gået på universitetet her i København og taget studenterkursus forud for det, og så han har flyttet sig meget. Og det er bare han meget præg af, da jeg har kendt ham. Det er lidt generelt lidt sjov i disse tider, hvor man tit snakker om at være mønsterbrydere. De der fire brødre, som min far, Otto og de to andre var, de tre af dem fik faktisk en akademisk uddannelse, mens min far, som var ældst, måtte overtage gården derhjemme, hvor jeg så er vokset op på. Så Han var et spændende menneske, og som sagt, jeg sagde, det var altid hyggeligt, når han var der, for så skete der ting og sager. Lige jeg tænkte på, hvis der skulle være nogle seere, hvor det er, at Otto Frello, at det ikke lige ringer en klokke. Kan du med nogle få ord forklare, hvad er det for en maler, vi snakker om med ham? Ja, altså det, du oplever i ham som person, det er sådan set det, han var som maler. Både spændende, men humoristisk, legende. I hans malerier så gik han meget i detaljer, sådan virkelig detaljerede fantasiuniverser med meget humor. Man kunne ikke være helt sikker på, at man havde set hele billedet eller alle de finurligheder, der var, indtil man kiggede på hver millimeter af maleriet. Og det er ikke mange kunstnere nogen dag, der gider gøre sådan. Så på den måde var han ret unik. Og faktisk, når du snakker om det der med, folk de lagde mærke til hans kunde meget tidligt, han sagde, at hans første undervisningstime, hvor han var underviser, var i første klasse. Fordi læreren vidste, at han var bedre end hende. Ja, han var så god til at tegne, så læreren sagde til børnene, se nu, hvordan Otto gør, så gør ligesom ham. Hvor tidligt tegnede han? Jamen, han har gjort det altid. Og det er der nogle børn, der kan. Det ser jeg også. Jo, jeg har haft børn, der er gået i skole. Der har været i nogle af klasserne, næsten i alle mine børn, alle mine børns skoleklasser, der har der været en person, som kunne det der ekstra. Altså kunne illustrere det. Som bare havde det. Ja, som bare ejede det, ja. Og det har han gjort i den grad. Han startede som illustrator. Det er jo en form for, hvad skal man sige, professionel opgave, hvor man får noget, man skal illustrere, eller hvordan? Ja. Han har vel ikke startet med fri fantasi der? Nej, jeg ved ikke, om det var det første, han fik af opgaver, men han illustrerede de der politikens håndbøger, hvor han virkelig skulle gå ind og lære, hvordan, eller illustrere, hvordan noget arkitektur rundt i verden så ud, eller nogle klæder så ud fra forskellige kulturer, og blomster, og
ædelstene. Ædelsten, ja. Og han havde simpelthen bare alle de her forskellige ting. Ja, og luftskibe, og der var en alt hav af bøger. Ja. Og det kan man måske også sige, at det her måske har været så grundigt, og det har været noget af det første, han virkelig har dykket ned i. Det spejler måske også senere hen, altså i hans nøjagtighed. Netop fordi, hvis han ikke havde på sin vis gået så meget igennem alle de der ting, så havde han ikke den bagage eller det værktøj til at lave de fantasiverdener, han så senere kastede sig ud i. Han havde simpelthen bare kendskab til perspektivtegning, for eksempel, ned til det mindste detalje. Jeg er rimelig god til det håndværksmæssige kunst, men arkitekttegning, det er altså, det tager jeg min lille hat af for ham. Jeg kan ikke nå ham til anklerne. Ja, fordi han skifter over og bliver maler. Altså, er det en beslutning, eller kommer det glidende, eller? Det kan jeg svare på. Ja. Et eller andet sted hen, det der med at hele tiden skulle gøre, hvad man bliver bestemt til at gøre. Altså, når Otto er den der spændende person, som vi har kendt ham til at være, det er ikke rigtigt. Det giver ikke plads til hvem han er, at sidde og tegne arkitekttegninger og klædedragter. Han er altså alt for morsom, eller han oser af kreativitet, den mand. Det gjorde han altså virkelig. Så de folk, der tænker, han er jo bare illustrator, altså dem har jeg lyst til lige at give nogle ord til, fordi de er simpelthen bare så kortsigtede. Altså, hans fantasiverdener, de bruger alt det der fra illustrationen, men de får en masse kreativitet, idérigdom og fantasi, finurlighed til. Ja, han bruger illustration som håndværket. Ja. Det er det, der ligger til baggrund for et idérigt univers. Eller han bruger håndværket til illustrationen. Ja. Men hvordan med hans univers? Altså, hvad er det, der... Hvad er temaet i det? Jamen, jeg synes, du siger det, Lea. Altså, det er jo den der kombination af at være... Altså, for lige at vende sig lidt tilbage. Altså, hvordan han som illustrator altså, har påtaget nogle opgaver og hvor der skulle have produceret store mængder illustreringer til forskellige bøger, som skulle udgives. Og der, det har han i hvert fald fortalt til mig, at han synes måske, det var det tidspunkt i hans liv, hvor han var sådan dygtigst og kunne overskue mest, altså kunne påtage sig store opgaver og gennemføre, kan faktisk gennemføre deadline og aflevere. Og var overskud. Ja, og han, jeg tror, han sagde, han var omkring 40-45 dengang. Ja. Hvor stod han altså mindst, hvor resten ud over karriere med og hans fag, hvor stod han så ellers i livet? Ja, når man tænker på det, hvad han sådan har lavet. Ja, altså i privatlivet, tænker jeg. Hvor stod han på det tidspunkt, tænker jeg? Ja, men der har han vel været, der har han været i single, hedder det i dag. Det tror jeg ikke, han brugte det ord dengang. Nej. Han var bare ikke gift. Han blev aldrig gift? Jo. Nå, ja. Jo. Men altså, ja, altså han... Men altså, han har sagt det mange gange, altså, hvordan han måske beundrer, når han kigger tilbage i livet, beundrer lidt den periode, hvor han var illustrator, fordi der følte han virkelig, at han altså sådan var på toppen. Ikke? Der kunne han virkelig producere noget og lave det. Og det var netop, som du beskriver, det var de der små, super finurlige, præcise tegninger og farvevalg, som var krævende, meget krævende. Ja, ja inden han døde, så holdt han en lille tale i Varde Museum. 2014, og det var faktisk en meget flot tale, fordi han var meget gammel, hans hukommelse var ikke, hvad den har været, men han klarede faktisk at snakke lidt om det der med at nå de der deadlines, og han sagde, at det var virkelig svært, altså han skulle simpelthen nå så meget inden for kort tid, og folk spurgte, hvordan kan du nå det, han sagde, Jeg skulle bare nå det. Der var ikke noget for, end at gøre det. Så kan jeg nå det? Kan jeg nå det? Sat sig for, at han kunne, og det gjorde han. Og jeg tror, han overtog fra en anden tegner, der ikke kunne nå det. Ja. Det er sådan, jeg har forstået det. Ja, ja. Og han blev det til at nå det. Ja, og han sagde, at han maler rasende hurtigt. Ja. Det kunne han så også bruge senere i malerierne, fordi der... Så hvis du ser detaljerne, nu tager jeg lige et billede frem. Jeg har nogle fotos her. Det her billede, det hedder Københavner-billedet. Ja, jeg prøver lige at vise det. Det er et ret kendt foto. Det er nok hans mest kendte maleri. Og den detaljerigdom derinde, altså, jeg ved ikke, hvor mange år det vil tage de fleste kunstnere. For det ene, så er der en masse kunde, han allerede har, før han begynder.
Og jeg tror stort set ikke, der er mange nu om dage, der kunne nå det der, kunne klare det der. Så han har virkelig haft noget ekstra. Der er nogle kunstnere og kunstkritikere, der er meget kritisk over for ham og siger, at han er ikke kunstner, han er bare sådan glorificeret illustrator. Og jeg vil bare sige, at hvis man kan sit håndværk, det er ikke det samme som at sige, at man ikke også har de andre elementer, der gør en til kunstner. Og det har jeg gået ind på at sige, jamen han har jo både det håndværksmæssige, men også det finurlige, det idérige, som gør han ret speciel. Budskabsmæssigt, så har han sådan, at han leger lidt med noget, nogle koncepter. Nu om dagen er der noget, der hedder samtalekunst. Og det synes jeg godt, vi kan kalde ham, fordi folk de kan stå foran hans billeder i timer. I hvert fald i rigtig lang tid, og bare kigge på det og undre, hvor kommer det ind fra, eller hvad skulle det her betyde? Og der er altid sådan en, han kunne godt lide at give mindst to forskellige tolkninger, man skulle finde ud af. Så man går derfra og tænker, jeg har stadig ikke fattet det helt, men jeg har virkelig fået tænkt igennem mange ting. Kom lige ind på Varde, at der er blevet lavet noget gavlmaleri, også i forhold til anerkendelse i Varde, hvor det er ligesom nogle Otto Frello-agtige motiver, der er blevet brugt til nogle gavle der. Så, han designede gavlene. Ja. Det var sådan lidt senere i hans liv. Så folk kunne godt følge med. Det var ikke så detaljeret. Nej. Ej, jeg ved ikke. Men i hvert fald så, de blev ret flotte. Ja. Men også stadigvæk sådan lidt finurlige. Ja. Og bare præg af, at han var blevet gammel. Ja, jeg synes, jeg synes ikke. Det der avancerede niveau, han har 10-15 år tidligere, det kunne han ikke gennemføre mere. Nej. Men det er fint nok. Altså, super. Jeg synes næsten, dem, der har udført det, de har fået det bedste frem i forhold til illustrationerne. Malede han til det sidste og sådan? Nej. Ja, næsten. Han malede ind til cirka 2010, der er faktisk et billede fra lidt senere, måske 2012. Han prøvede at kaste sig ud i et billede, og det var lidt sjovt. Jeg sad sammen med ham og stansede, så gik han over til vinduet og sagde, ja, sidste år, så gik alle rundt i sådan nogle brede bukser. I år, så gik jeg ned, og så går de alle rundt i sådan nogle spidsbukser, kaldte han dem. Ja. Spidsbukser. Guldrådsformet, tror jeg, hedder min barn. Han kaldte dem spidsbukser, og det synes jeg var lidt sjovt. Jeg kiggede ned og kunne godt nok se, at mine var også blevet lidt spidse i forhold til året før. Ja. Og det gav mig en indsigt i, hvad det er. Det er sådan nogle små bemærkninger eller ting, han bemærker i hverdagen, som kan sætte et maleri i gang. Ja. Så han var begyndt et nyt maleri, hvor der var en masse mennesker ude i landskabet med spidsbukser på, som skulle beskues af de her to damer, der synes måske, det var lidt komisk, og de skulle til at have sådan nogle frønsede kjoler på, tror jeg. Og det er sådan, det var hans udgangspunkt. Ja. Og han nåede ikke så langt med det. Det var bare sådan, jeg kan se det, der det startede. Ja. Og så kunne jeg forestille mig, at der ville komme en masse andre ting ind, der gør, at man bliver forvirret over, hvor udgangspunktet egentlig var. Så det der billede er meget vigtigt i mine øjne, for at fortælle, hvad det egentlig er. Der sætter noget i gang hos ham. Og hans dødsdag er den 24. marts. Og så bliver han begravet den 1. april, hvilket passer rigtig godt. Klart. Er der nogle markeringer i Danmark eller Varde eller? Der er sikkert noget i Varde, må ikke? Jo, det er der sikkert. Jeg er usikker på det. Men det, han er jo meget fætteret derovre. Absolut. Ja, de er vilde med ham derovre. Men faktisk, du synes ikke, han er så kendt, men alligevel, der er ret mange mennesker, jeg har sådan sagt noget til. Som da du kom ind på i studiet her og sagde, hey, vi skal lave et program om Otto Frello, så var jeg jo for eksempel ikke i tvivl 2 sekunder, hvad det var, du snakkede om. Altså, jeg vidste ikke lige, at han var død eller sådan, men jeg vidste, hvad det var for en maler, du snakkede om, fordi at hans motiver er jo sådan noget, man husker, altså, som du selv siger. Ja. Det var hyggeligt, at I ville kunne gæste i studiet. Jamen, det var jeg også glad for. Jeg synes også, Otto, han fortjener at få lidt opmærksomhed, fordi
ikke, altså folk, der kritiserer ham og siger, at han ikke rigtig er kunstner, de har måske ikke givet ham den der ekstra blik, og det skal han have. Man skal kigge en gang mere. Det er ikke, fordi Otto er perfekt i sin kunst. Jeg vil sige, at han har nogle svagheder. For eksempel, når han maler mennesker, så kan de nogle gange blive lidt for plastisk. De kan blive lidt, måske hænderne for små, eller hovederne for store. Nogle gange sker det. Men i forhold til hans styrker, er de der svagheder, de er rigtig små. Så hans styrker, de overgår hans svagheder i den grad. Og jeg havde den der fornøjelse og glæde i at lave et portræt af ham. Så jeg lærte ham rigtig at kende, sådan også som kollega. Ja. Jeg skulle bruge et af hans malerier som baggrund til mit portræt af ham. Og det krævede, at jeg ligesom kunne finde et billede, jeg kunne måske male efter. Ja. Det var der altså ikke mange vælge imellem. I forhold til mange detaljer, jeg skulle til at kaste mig ud i. Så det var virkelig indsigt for mig i, hvem han var som maler også. Ja. Og det var også meget sjovt, fordi jeg har lidt, vi havde det meget sjovt sammen, Otto og mig, så jeg kunne virkelig lide det der humor der. Mm. Det var meget sjovt at kaste mig ud i et portræt, hvor jeg kunne have det lidt sjovt med at lave finurligheder. Og jeg havde en lille pink thing, sådan en lille stofdyr, lavet en lyserød stofdyr, der ligner ingenting. Mm. Den har sådan nogle pompommer på hovedet og store øjne. Jeg tænkte, hvis der er nogens portræt, jeg kan putte den i, så er det Otto. Var han familiemand? Ja, han blev en gang midt i 60'erne gift med Stinse. 1960? Nej. Altså 1960'erne, ikke i alderen 60. Nej, 1960, ja. Og fik to, sammen med Stinse, to børn. Thomas og Simon. Og og på den tid var han far, og som gik hjemme og arbejdede. Så han havde været meget sammen med de drenge, og Stense var laborant og var arbejdet på et hospital. Han gjorde alt muligt med de drenge og lavede tegnefilm med dem. Jeg husker, de var i ferien og sommerferien, så lavede de altid tegnefilm, hvor de altså tog gammeldags tegnefilm, et billede ad gangen, og tog et foto af det, og så nyt for det, og gik meget op i det. Og Stense og Otto, da de blev gift, for at få et sted at bo, købte de en ejendom i Brolæggerstræde, som var et slumkvarter, mere eller mindre dengang. Mm. Og det var sådan det, man ville kalde et håndværkertilbud, så der var rigtig meget at lave. Ejendommen havde lejer og brugere, virksomhed i kælderen, der var trykkeri, tror jeg. Og i Otto Stenses tid, mens de boede i huset, så forsvandt alle lejerne, og deres drøm var sådan set at få alle fem etager for sig selv. Jeg vil sige, den ejendom, det var Otto, som jo var uddannet håndværker som helt ung, elskede at lave håndværk, så det var faktisk hans halve liv. Det var at være håndværker i dette hus. Han dekorerede det aldrig. Jo, det er faktisk 200 år gammelt hus, eller endnu ældre end 200, og det er fredet. Altså, den er holdt i meget i super gammel stil, og det har Otto lavet rigtig meget. Altså. Jeg vil sådan sige, at han er nok det eneste hus, der stadig har den stil over sig, med lærred i væggene, hvor, altså med rammer omkring, og det er en del af væggen. Ja. Og han har selv lavet en loft i, hvor det er rokoko-stil. Ja, han har lavet alt muligt. Med gips. Ja, afstøbning af hendes egen stil, men i stil af. Nej, det kunne alle de der teknikker. Ja. Så det her, og som det han også, altså når man kigger på ham, så har det været hans halve, ikke halve liv, men sådan en halvdel af glæden, det har været, det er vores hus, det her, det ejer vi, og det var Ottos drøm, ikke? Og han sådan også tog det helt for givet, at hans efterkommere ville synes, det var deres drøm. Men det har vi så set efterfølgende, altså da han døde, her for et år siden, så har efterkommerne, altså hans barn, det ene barn, Simon, det ene barn af børnene, drengene, døde i 1998 af hjertestop. Meget tragisk. Uden rigtig forklaring på det. Ja, uden rigtig forklaring. Under en fodboldkamp, hvor han spillede fodbold. Otto Stense som ægtepar og som far og mor var,
var vel så ressourcestærke, så de magtede at sætte sig ud over det. Men ja. Det er selvfølgelig et, som Otto sagde, det her, det skal vi leve med resten af vores liv, noget så voldsomt. Og det gjorde de også, men de tog det alligevel, formåede de, fordi de var ressourcestærke og sådan, og også, selvom de var kede af det resten af deres dage, så havde de også et liv, hvor de grinede, og man kan ikke gå og sørge hele tiden, men det lykkedes meget godt. Det var lige for ende historien med det der sjove hus, som Otto var så glad for. Altså, hans familie så har så valgt at sælge huset. Okay. Fordi de synes det var for voldsomt. Ja. Når man kom der, det kunne du også se, Lea, man kan godt se de sidste 10 år, der, at fordi Otto er blevet gammel, så har han ikke magtet at vedligeholde huset længere. Wow. Så det var en kæmpe... Ja. Wow. Men det hus er der vel stadig? Huset er der stadig, men så er det nogle andre, der har overtaget det. Jamen dem, der har overtaget det, har faktisk i sinde at vil prøve at holde den samme stil, og så renovere den i samme stil, hvilket er så dejligt for dem. Det er bare lidt synd, hvis det hele blev sådan ændret og modernificeret. Ja. Altså det har været hans største kunstværk, bliver der sagt. Nå, huset? Ja, det er sådan hans største kunstværk. Fysisk i hvert fald, men et eller andet sted, der er virkelig præg af, at han har været der. Ja. Og hvor ligger stedet, så må det jo være lidt... Den det er ikke langt herfra, nej. Ikke langt derfra, nej. Og sådan, jeg ser sådan Otto, når jeg sådan tænker på ham, så ser jeg ham løbe op ad de der fem etager, op og ned. Med stor velbehag i højt tempo. Det var nu ikke det, jeg så, desværre. Nej, fordi da jeg lærte dem først kende. Ja, men altså, fordi han var så glad for det. Også den der glæde ved at have råd, have overskud til at bruge alle fem etager. Ja. Det er mine. Ja. Det er vores. Vi bruger dem. Så var ikke lejet ud? Eller det nej, det er han, som jeg fortalte, når efterhånden som lejerne døde eller flyttede andre steder, så bytte ikke op af det nye lejemål. Så overtog de det bare selv. Ja. Det må man også godt, jo. Men I skal næsten se et billede af... Her. Det ligner bare en ganske almindelig dør, ikke også? Men det er et Otto Frello-maleri, der ligner dørene inde i lejligheden. Ja. Okay. Men det er bare en væg. Det er bare en væg. Og han er så stor, at det ser fuldstændig... Og for han fik snydt vist nogle postbud, tror jeg nok, en gang. Ja. De prøvede ligesom at få det der brev ind i brevsprækken. Ja. Det gik ikke. Så, men jeg lærte faktisk, måske skal jeg faktisk sige det. Mm. Jeg begyndte at lave nogle portrætter af folk fra Christiania. Ja. Og jeg havde allerede stødt på Otto en gang, da han havde bygningsmodel vist frem. Han lavede sådan en bygningsmodel. Måske skal jeg gå lidt tilbage og sige, min onkel Finn Næsgaard, han laver lidt film nogle gange. Han lavede en film om Otto Frello sammen med en, der hedder Paul Trier, som var sådan set... verden. Og som min onkel Finn sagde, Otto skal vise den her bygningsmodel, så skal jeg prøve at gå hen og kigge. Han vidste, jeg var interesseret i kunst og lavede lidt kunst. Så i 2004, tror jeg det var, så var jeg inde at se det, hvor jeg stødte faktisk på Bjørn Nørgaard, som også var inde at se det. Men så vidste jeg, hvor han boede. Så da jeg startede at lave Christiania-portrætter i 2008, så tænkte jeg af alle grund, jeg går lige tilbage og ser Otto, viser ham lige, hvad jeg har gang i. Så jeg bankede på døren, så kom der et hoved ud i vinduet. Så jeg råbte op, jeg er Finn Næsgaards niece, må jeg komme ind? Mm-hmm. Han kunne godt huske, hvem Finn var, så jo, det måtte jeg godt. Så kom jeg med min mappe med fotokopier af mine malerier, så sagde jeg, må jeg gerne vise dig mine kunstværker? Åh nej, det er altså ikke så god til sådan noget med at kigge på folks kunst. Jeg hævde dem frem alligevel. Mm. Og så sagde han, jamen, du kan tegne! Og det var ligesom der, vores venskab startede. Ja. Og det var fedt. Så blev vi venner og kolleger eller andet sted. Så. Og så fik du lov til at... Så fik jeg lov til at vise resten frem og besøge en gang imellem. Ja. Men så man blev ældre, så måtte jeg lige passe på, at jeg gav dem god advarsel om, at jeg kom. Så. Ja. Men så i 2011, tror jeg det var, eller 12, så kom jeg på ideen om at lave et portræt af Otto. Også lidt på grund af den der spændende person, han var. Og ikke bare fordi hans malerier var interessante. Wow. Så jeg skrev til sønnen, var der mulighed for, at jeg kunne lave et portræt af Otto? Jeg kom lige i tanke lidt om, at nu når jeg bliver lidt ældre, så er chancen for at få det lavet, den bliver mindre og mindre. Mm. Snart bliver det umuligt. Så
Der gik nogle måneder, men så fik jeg svar på, at det måtte jeg godt. Ja. Og det har været min største udfordring kunstnerisk, ja, at lave portræt af Otto. Ikke mindst fordi jeg skulle prøve at fange noget af den der detaljerigdom, han havde. Ja. Men det er også en af de sjoveste portrætter, jeg lavede. Ja. Så. Men det der hus, jeg så ham sådan der til sidst, hvor han faktisk brugte som en slags øvelse over op ad de trapper. Det gik ikke. Der skulle han ikke mere. Ja, det blev lidt hårdt at gå op ad 5 etager, der hvor han var 90 år gammel. Ja. Så. Ja. Men han kunne det stadig. Ja. Jamen, jeg synes også, det er fantastisk. Stense, som efter han var død, fortalte, hvordan sådan... Men det var sådan, de havde 50 år sammen i de hus, og det er jo lang tid. Det er lang tid. Det er jo meget mere end en generation, og det er næsten 2 generationer, og det er jo sindssygt lang tid. Nu når vi snakker om generationer, ja, så kan jeg næsten sige, at Otto Stense fik børn ret sent, naturligvis, fordi de blev gift ret sent, eller han var en del ældre end hende. Så jeg ved ikke, første barn ville han have været tidligere, eller sådan 43, deromkring. Ja. Deromkring. Og så Thomas, som så fik barn for nogle år siden. Han var lige så gammel. Han var sådan set lige så gammel. Så Otto, han morede sig, som han ofte gør, over den der alder, han var nået, altså der omkring de 88, eller hvad han var, 87, før han fik sit første barnebarn. Ja. Så det morede han sig over. Og lille Victoria, som er barn, det første barnebarn, hun elskede sin farfar. Ja. Han nåede ikke at møde sit andet barnebarn, William, som er nævnt efter Ottos mellemnavn. Er det nogle af dem, der har arvet talentet? Det får vi se. Ja. Det får vi se. Det er ikke sikkert, jo. Det er nok lidt tilfældigt, hvor det havner, det der. Ja, ja. Det kan gå mange generationer tilbage og kunne komme igen senere, ja, i fremtidige generationer. Men Victoria er en stor personlighed allerede i hvert fald. Mm. Så vi må se. Ja. Så ja, det er... Det var Otto sådan i en lille nødskal. Det kan blive meget større. Hvis man skulle koge Otto Frellos liv ned til et ord, hvad skulle det så være for et? Det er en morsom mand, vil jeg sige. Hvad vil du sige med? Humoristisk kreativitet. Humoristisk kreativitet. Ja, vi sender i forbindelse med dødsdagen og begravelsesdagen og fødselsdagen den 6. april nogle programmer om Otto Frello. Det er både i dag, og det er den 1. april, og det er den 6. april. Og tak til jer for at komme i studiet. Selv tak. Selv tak.